Jeg hedder Michael Bertelsen. Jeg er 46 år gammel og programchef. Min kone drømmer ting, der sker. Altså hun drømmer noget, skriver ting ned. Så går der et eller to år. Og det kan være nogle ret detaljerede ting, som hun beskriver fra de her drømme. Og så sker de nogle år efter. Det har jeg oplevet. Er han her? Han er her ikke endnu, vel? Det er ikke sådan noget med, at han er bagved her, vel? Det var ikke meget galt. Det var det, jeg sagde. Jeg er kontrolfreak. Skal jeg hen? Ind her? Ja. Michael Bertelsen. Jeg kan lige så godt sige det, som det er. Jeg er stor beundrer af de tidspunkter, hvor du ikke siger noget. Det ved jeg ikke rigtigt, om det er et kompliment. Jamen, det er dine pauser. Ja, okay. Det er dine pauser, jeg er i den grad også beundrer af. Du om nogen ved, hvornår man skal holde en rigtig pause. Du har den her timing. Hvad er en god pause for dig? Jeg vil sige, i virkeligheden er det ikke selve pausen, der er vigtig. Det er det, der er foregået før og efter. Hvad er det, der er foregået før, man tier stille, ja, som gør, at den pause bliver ladet med en eller anden form for værdi? Ikke? Og det kan jo være et godt spørgsmål. Et spørgsmål, som er så godt, at det tvinger den, man interviewer, til at tænke sig om. Og det giver mening. Det giver bestemt mening. For se, det der skal ske nu, det er, at jeg har et stopur her. Man starter den her. Og ligeledes slukker man den der. Og om et øjeblik, så får du lov til at starte for uret. Og når du føler det, så stopper du igen. Ja. Nu skal du holde fast med din højre hånd. Den holder du fast her om mit håndled her. Ja. Ja. Og når du føler det nu her, så starter du det. Og når du føler, at du vil stoppe, så stopper du igen. Du starter ud nu. Stopper den der? Du mener, at pausen den har været lang nok? Og du stoppede ved? Skal jeg sige, hvad jeg stoppede ved? Ja. Altså 59 sekunder. 59 sekunder. Men har jeg kunnet påvirke dig på nogen som helst måde til at vælge lige præcis 59 sekunder? Nej. Altså først tænkte jeg, altså vi tager et kvarter. Ja. Men så, det kan også blive et langt kvarter, ikke? Har min venstre hånd været andet sted end lige præcis der undervejs? Nej, altså det har den ikke. Nej. Altså jeg greb om dit håndled, og efter 10 sekunder, så kunne jeg mærke din puls, og så har jeg holdt godt fast siden. Prøv at se her. Ja, det. Ja, så jeg er ikke så speciel, som jeg troede, jeg var. Jeg må være meget nem at aflæse. Må jeg slippe din hånd? Det må du meget gerne. Det er sgu ret. Ja. Timingen var der i hvert fald. Pausen var der. Det var en stor fornøjelse. Tak skal du have. Selv tak. Og husk at holde de dejlige lange pauser. Jeg oplever, at han er sådan rimelig
altså intens og, og sådan, hvad kan man sige, tunet ret meget ind på mig. Både med sine øjne, som er stirrende, hypnotiske. Og så er han meget bestemt. Han er ikke sådan, der er ikke sådan meget pjat. Det kan sgu godt være, at han har sat sig på mine tanker, altså.